sætte en på også? Nej, ikke. Okay. Yes. Så du er ikke klar. Yes. Så sætter jeg den her på. Så er vi klar. Så skal jeg give dig en gang. Nej. Så skal du trykke af. Og pum. Det bliver dejligt at få. Prøv at se. Det bliver en kamp på liv og død, det her. Nej, jeg kan også gemme noget under jorden, mens jeg og de har altid død, faktisk. De har altid død. Kun når de går noget i jorden. Mad. Sing. Jeg styrer dig. Jeg er blevet kramt. Hjælp! Du har suget en kartoffel op. Nej, faktisk ikke. Ja! Løb! Hvorfor attacker I ikke hinanden? Hvor er jeg henne? Nå, der er jeg. Hey! Lars har lavet grofuld miniarbejder. Nej. Nej, du må ikke få kapot. Bare. Du kan ikke ramme mig. Hvad er det for nu for en? Og Lauras fører. Yeah! Og Lauras vandt. Okay. Spiller 1 vinder. Okay. Rabbit. Skal du slutte for mig? Har du sluttet? Spiller en kamp. Nej, skal du slutte? Ja. Nej, vi skal ikke slutte den. Slut fint. Nej. Du skal jo ikke sidde og køre. Omkamp. Er det omkamp? Ja. Så tager vi omkamp. Mig igen mod far. Frede. Ja. Jeg tror du, jeg vinder igen. Nej, fordi nu ved jeg lige, hvordan jeg skal give dig. Nej, det gør du ikke. For nu gør jeg det på en helt anden måde. Nå. Tror du, du kan attack mig? Hahaha. Du kan bare ikke attacke mig. Ja. Det er den sidste runde, I spiller, så stopper jeg videoen. Ja. Spyd. Au. Far fører. Spiller 2 fører mine. Stop. Nej, spiller 1 fører. Spiller 1 fører. Spiller 2. Jeg gav ikke på den. Ej, det var lidt hurtigt. Spiller 1. Vinder!